Hej, mit navn er Rasmus. Ja, Peter. Og velkommen til Roflænderen. I dag har vi jo fået noget skildpaddeslæg. Skildpaddeguf. Og det er den 7. december. Ja, og der kommer jo ikke noget afsnit fra den 6. Fordi Vi kan. det er vores kalender, og vi bestemmer. Hvor mange der afsnit der nu skal være. 24 dage. Plus at Rasmus åd sit stykke slæg uden mig i går. Og Peter glemte sit. Hold kæft. Så det er lidt noget lort. Nå, lad os æde det her. Men lad os spise vores toms. Skal lige åbne pakken. Det er bare en lille skildpadde, som ikke er formet som en Og skildpadde. vi kan se. Der er skildpaddeguf i. Gammel. Med også skildpadder. Det er faktisk lige før, den er bedre end rigtig skildpadde, den her. Nej, for rigtige skildpadder er større. Ja. Men problemet med det rigtige skildpadde er bare, at man, altså når man æder i den, bider i den, Der knækker de. så knækker lortet, og så får man det på ud over det. Så vi laver bare. Vi skal have en stor en af de her. 120 af de her. Det svarer til en skildpadde. Jeg tror, du har fået nogle lidt andre skildpadder end mig. Vi har heller ikke lagt det andet ud på Facebook endnu, fordi at... Det ved de jo ikke, fordi det bliver lagt ud først, før det her. Fordi at Peter Langskov socks. Så jeg er også hurtigt. Nej, det stopper. Vil du være fællesgæst? Nej, vil du være Og vi, gæstestjerne? som tradition i Roflænderen, der har vi en gæstestjerne. Nina, Jeg kom lige at have min kom her. Hun kommer hen lige om 2 sekunder. I skal bare lige vente. I må gerne spole frem. Nina! Hun kommer ikke. Dagens gæster meldte afbud. Det er lidt noget lort. Vi havde ikke nogen dagens gæst. Vi tog bare den der til det, så hun ville. Yeah. Fordi vi kan. Det er det. Thumbs up, hvis jeg snart skal have et haircut. Bare stop nu. Hej. Tune ind i morgen.